15 grader eller sådan noget i weekenden. Det var Men det skulle være under 0 grader i weekenden. Og så skulle komme lidt sne. Så jeg kom så meget på sne. ja, Det kunne ikke være en fysik, der stod der. Synes I ikke godt, at det skulle matematik i en hel lang tid, fordi jeg ville være så han det er sådan lidt, vi var jo helt i panik over, vi skal op til eksamen i sommer, så, og vi har ikke haft det med en gang til lige på måneder og sådan noget. Nej, jeg på gymnasiet var det lidt anderledes, der er sådan lidt ja. Det er sgu lidt. At det er mere sådan, hvis det er planlagt, at man går på overløb, så får man sådan ja, så tror men jeg, hvis der er sådan noget sygdom, man bare aflyser, så skal skolen jo gå ind og tjekke, nå, han har godt nok aflyst mange. Det er ikke sådan noget, altså det er bare, det styrer du selv. Det er jo ikke sådan, at man går ind og aftaler, eller siger, at jeg er syg i dag. De går bare ind og aflyser, hvis ikke de kommer. Så det er sådan lidt, det var først, at vi ligesom begyndte at sige til kontoret, at jamen, vi har en brød til fysik, og han har aflyst i 2 måneder nu. okay, så havde I det sådan Nej, altså vi er aflyst hele tiden, og nu har vi det er 5 gange om ugen. det er også 30 som skal det hele sådan, alt det her. Eller, Ja, det vi havde lært sådan lidt, ja.